Today, we're visiting our Danish friends as they share their experience with Essentia Estate. Why did you choose to buy on the Costa Blanca? Jamen på grund af vejret. Specielt vejret i vinterperioden, der er koldt og træls og vådt i Danmark. Og Saltsøerne. Dem har vi hørt, de skulle være rigtig godt for ens helbred. Og jeg kan faktisk allerede mærke det. How has your experience working with Christina been? Fantastisk. Christina har pondus, og det har hun haft lige fra start af. Jamen, og så har Christina den fulde pakke, ikke? Altså hun kunne hjælpe os med alt fra hushandlen til at handle, med advokat, med alarmfirma, poolmand, forsikring, hele pakken. Og når du spørger hende om noget, så kommer der svar med det samme. Ja, i forbindelse med huskøbet har vi jo været hernede 2 gange, i januar og februar, og startede med 2 andre brokere. Det var fint, men det gik langsomt. How has the process of buying with Essentia been? Så den aller sidste dag, før vi skal hjem hernede fra, der finder vi et hus, skriver til Christina aftenen før. Jamen, hun kan godt komme dagen efter. Hun kommer samme dag, som vi skal hjem kl. 10 og henter os på hotellet. Vi kan ud og kigge huset. Og det var ikke lige det hus, vi håbede på. Så spørger Christina professionelt ind til, hvad er det, I søger? Og du finder et rigtig godt hus, godt nok noget over budget, men vi bliver enige om, vi godt kan ud og kigge det, for vi skal først blive hjem sidst på eftermiddagen. Og vi er herude kl. 11, og kl. 1 har vi købt hus. Ikke? Og egentlig med en god mavefornemmelse, meget professionel, ikke? Og var behjælpelig med alt. Jamen, alt. Så en rigtig, rigtig god oplevelse, og meget professionel, og med noget pondus, der sker noget.